her bord, det skal samles. Og jeg har aldrig prøvet at samle et spisebord før. Den her vej. Prøv at holde den der. Så tror jeg, at den her... Måske skal jeg i et af de her. Det er bare som om, det ikke sidder fast. No! No! Vi kunne godt have brugt en brugs afvisning. Er det noget til bordet, det her? Det er bordet. Jeg ved ikke, hvad det er helt. Tror ikke, det er noget, der skal på? Gud, det ved jeg faktisk ikke. Den tror jeg, I skal have sat på. Det er jo slet ikke samlet, jo. Ups. Jeg kan det ikke. Sådan der. Ja. Men det, der var med det, det var, at jeg har købt det ude på sådan et hjemmelavet værksted. Det var ikke så godt. Nu står bordet der jo. Nu er det jo lavet jo. Det var jo ikke så svært. Ingen sår på forskud. Nej.